Skal jeg spille for dem? Vi kan ære deres faders minde med en sang. Nej, jeg er træt af spinet. Den dille er vist også overstået. Ja, hvad ved jeg om det? Jeg er jo kun en dum skøn jomfru på bare 17 år. Du skulle da ikke kun 17 år. Jo, ja. Du er da en gammel pebermø. Du ser lige igennem mig, Richard. Hvorfor kom du ikke før? Jeg har ventet i 15 år. Hvorfor, Richard? Ja, det må du også undskylde. Men nu synes jeg, du skal vise mig mit soveværelse. Nej, du må give mig mere tid. Alle de år har gjort mig usikker. Må du holde op? Jeg har haft en lang rejse. Du er min herre, det ved jeg. Og jeg kender mine pligter og står ved dem, hvad enten jeg bryder mig om dem eller ej. Det er min skæbne at være i din vold, men jeg har dog min frihed, indtil posten har videt os. Prøv at høre. Jeg kan godt se, at du virkelig er fat i noget, der skal arbejdes med. Men tror du, du kunne vise mig mit soveværelse først? Ja, tak, Elinor. Leonora Amalie? Ja. Jeg vil gerne sove lidt. Vil du sige til ridefoden, at jeg godt vil gennemgå regnskabsbøgerne med ham, når jeg har hvilet? Ja. Må jeg godt bare gå? Ja, selvfølgelig. Jamen, vil du slet ikke tage min dyd med magt? Nej. Jo, måske senere. Vi ses.